Ja. Jamen, jeg vil bare starte helt kort med at sige velkommen til Gudløs Torsdag, den nye sæson. Så giv os en hånd. Okay. Dejligt at se, at I er kommet på trods af det helt utroligt gode vejr, der er udenfor. Altså gode vejr, altså jeg synes godt, det kunne slappe lidt af, men altså det er jo sådan et spørgsmål om temperament, kan man sige. Jeg skal gøre det her kort, fordi vi har faktisk et tætpakket program. Jeg kan jo sige lidt om, hvad vi har lavet her hen over sommeren. Selvfølgelig har der også været sommerferie i Artistisk Selskab. Vi startede med at tage til folkemøde, og der var gang i den. Vi havde folketeltet, vi havde Eftertro på besøg, som havde en fantastisk dag med Abdel Aziz Mahmoud og hans mand Anders Ebelø, og vi havde Ekaterina og Andersen, det er nemlig det, hun har et helt almindeligt efternavn. På den dag der, så det var en rigtig god dag ved at besøge vores nye ungdomsorganisation, Gudløs Ungdom. Det var et stort hit, og vi havde besøg af Intact Danmark, som vi også har i dag. Og de der dage på folkemødet, bare lige for at gøre det kort her, der kommer snart en nyhedsbrev om det. Og det er sådan i næste uge-agtigt. Ja, jeg sagde det, Nana. Jeg sagde det. Det der med at være der på det folkemøde, med den summe af forskellige mennesker, der kommer, det er altså, det tror jeg har stor værdi. Og når vi arbejder med det, vi gør her, så arbejder vi jo på lang sigt. Altså, jeg har aldrig troet på, at nu blev jeg formand for et par år siden, for det her foretagende af til det selskab, at så vil der komme sådan en revolution-agtigt. Altså, det er lidt ligesom med slankekur, ikke? Altså, man kan jo godt tage en mirakelkur, så tager man 30 kilo, ikke? Og så går der 4 måneder, så man tager 60 kilo på igen, ikke? Nej, det er livsstilsændringer. Det er det lange seje træk, og det er det, vi gør her. Og jeg tror faktisk, at det der med at stille op til folkemødet på Bornholm, og også andre små folkemøder, som efterhånden også har hørt om, der er rundt omkring i landet, hvis vi kan komme derud og snakke med mennesker, så tror jeg faktisk også, at det har en rigtig god effekt. Jeg stod selv på vores stand der i de der 3 dage, faktisk næsten kun på den stand, når jeg ikke lige var ude og debattere. Og der kommer utrolig mange mennesker hen og stiller utrolig mange forskellige artede spørgsmål, og man har mange gode samtaler. Og noget af det ender så med, at nogen melder sig ud af folkekirken, eller nogen melder sig ind i Artistisk Selskab, eller noget helt tredje. Eller i hvert fald, at vi bliver klogere på hinanden. Altså, vi står jo ude blandt de kristne, skal lige huske på, ikke? Og så dansk håndboldfodbold. Ja. Så det er fint nok. Og så gik der lige et par dage, så var der jo en anden festival, som jeg personligt holder mig af. Det hedder Copenhagen. Det er en musikfestival for folk, der kan lide det, man i 80'er-slangen kalder tråd, ikke? Altså hegn, metalmusik. Og der har jeg så lavet i år, ligesom sidste år, sådan jeg lavede sådan nogle skilte, hvor der står, send din sjæl for et shot. Så får man en jægermeister, hvis man lige kommer og melder sig ud af folkekirken. Og sidste år tror jeg, at vi var oppe på at få meldt 50 ud. Jeg ved ikke, hvor mange er nået op på i år, 20-30 stykker. Og så en masse gode samtaler. Og i øvrigt også er det en lidt interessant ting, fordi jeg har jo fundet ud af, hvad det er folk, de bekymrer sig om. De fleste spørger dem, hvad sker der så, når jeg skal begraves? Det er den ene ting. Og så er der nogle andre, der siger, at jeg vil gerne støtte de fine, flotte bygninger. Metalfans er jo ofte også meget historieinteresseret, og det er meget intelligent folkefærd i virkeligheden, selvom de absolut ikke måske lige fremkommer, eller fremstår som sådan, når man ser dem på festival. Men så det er en interessant ting at stå der også. Selvom jeg selvfølgelig godt ved, at det er lidt preaching to the choir. Altså, jeg vil jo ikke stille mig op inde på strøget med et skilt, hvor der står, send din sjæl for et shot. Altså, det vil jo ligesom blive lidt kikset. Det er jo for ligesom at holde det i den jargon, der er på den her festival i forvejen. Man kan jo ikke bestille en burger derinde. Det hedder jo et eller andet satans helvedesburger, eller et eller andet. Altså, det hele jargonen. Så det er jo for ligesom at lave lidt sjov der. Så var jeg et par dage efter igen på Roskilde Festival. Og der havde jeg næsten fri, ikke? Men så mødte jeg jo et folketingsmedlem, der hedder Carl Valentin, med under en Bob Dylan-koncert, ikke? Og ham har jeg så inviteret til at komme i dag. Han er
fra SF, så der blev også arbejdet lidt der. Okay. Og satte et klistermærke op, hist og pist, på teltene og på ryggen og folk og sådan noget. Og så gik der lige et par dage efter den, og så var jeg sådan lidt inde i et personligt projekt i forhold til Jehovas Vidner. De holdt sådan et stort internationalt stævne med 30.000 inviterede, altså samtlige, der bor i Danmark, og så 7.000 delegerede fra udlandet. Og så var vi 10, altså som i 10, som demonstrerede imod dem ude i Brøndby. Og stod med nogle banner, der handlede om menneskerettighederne og børnekonventionen, som vi jo mener, at Jehovas Vidner ikke overholder. Og så er der nogen, der siger til os, det er jo ligegyldigt, fordi de er skrevet til lande. Ja, ja. Men Danmark er også et land, som så støtter, økonomisk støtter et trosamfund, som decideret krænker menneskerettighederne. Det prøver vi på at skabe lidt opmærksomhed omkring. Det var nogle vilde dage. Man kan gå ind på min personlige YouTube, Simon Niels Nørregaard. Der sker ikke så meget der. Men jeg har lagt en 10-12 videoer ind, tror jeg, med stemningsbilleder fra Frakkeland. Altså, jeg er jo så gammel, så jeg kan huske, der var noget, der hedder Fraklerne. Ham, der lavede Muppet Show, han lavede sådan en serie, der hedder Fraklerne, som var sådan nogle glade dukker, der levede nede under jorden, ikke? Og det kommer jeg simpelthen til at tænke på, der, fordi det er stukket helt af for Jehovas Vidner. Altså, jeg kan ikke genkende mit eget trosamfund her 10-12 år efter, jeg sådan har forladt det fuldstændigt. Der har de virkelig drejet på nogle knapper. Og der fik vi faktisk meget medieomtale på. Vi var i Radio 24/7 og TV2 og Ekstrabladet og P4 og Aftenbladet havde en journalist ude, som skal lave en hel serie om Jehovas Vidner. Der må vi lige prøve at holde styr på og se, hvad hun får skrevet. Så ja, det er bare for at sige, at det har været en aktiv sommer, trods alt, på trods af nogle varme dage indimellem. Og så vil jeg ikke kede jer mere med den slags. Jo, der var noget med en god nyhed. Ja, nemlig. Det var en cliffhanger, Nana. Den får I til pausen. Først så vil jeg byde velkommen til en nær ven, både af mig selv, men også af Artistisk Selskab. Vi har jo nogle foreninger, som vi arbejder sammen med og for. Intact Danmark, det handler om omskæring og om, at vi skal have gjort op med den her, at det er tilladt at omskære små baby-drenge. Det vil Intacts forperson nu komme og fortælle os om. Simpelthen fordi det her borgerrettighedsforslag jo lige skal have en tur med næsen igen, på grund af, at det blev ikke færdigbehandlet før valget. Og der er noget omkring juraen, og går det egentlig ud over sådan en menneskerettighed som religionsfrihed. Så giv lige en stor hånd til Lena Nyhus. Op og slås med min mikrofon og stolen og sådan noget. Jeg var ved at tage hele stolen med op, så jeg skal lige prøve at få den placeret igen. Hvor står Søren? Der. Søren, er det cool med lyd? Okay. Så rækker han. Jeg tror, han gav mig thumbs up, men jeg kan jo ikke se noget, fordi jeg står jo. Okay, godt nok. Okay. Hvis andre finder på at lave håndtegn, så ignorerer jeg ikke med vilje. Godt. Omskæring er noget skidt. Og det, vi arbejder på i Intact Danmark, er at få indført en 18-års aldersgrænse for omskæring af raske børn, uanset hvilket køn de har, hvilken kulturel baggrund de kommer fra, eller hvilken religion eller ikke, som deres forældre bekender sig til. Og vi har jo knoklet for at komme i dialog med politikere og trossamfund og med lægeforeninger osv. osv. Da vi startede for 6 år siden, havde vi 62% opbakning i befolkningen til det projekt med at få indført lovgivning. I dag er den, afhængig af hvilke meningsmålinger man kigger på, mellem 82% og 87%. Så indtil videre har der ikke været andet end licens, som forenede befolkningen mere end det her
spørgsmål om omskæring. I de år, der er gået, der er vi så nået dertil, at lægeorganisationerne er enige med os. De siger, at omskæring af raske børn under 18 år er skadeligt. Det er uetisk i lægefaglig forstand, og det er potentielt farligt. Og de anbefalinger fra Lægeforeningens side, som der er kommet, lyder klokkeklart, at omskæring af raske børn under 18 år skal elimineres. Så det er jo, altså det kan faktisk ikke blive en mere klar melding. Så vi har lægeorganisationerne, vi har børneorganisationerne med os. Efterhånden er der også kommet nogle partier med på banen, så det drejer sig om Enhedslisten og SF og Radikale. Men i vanlig radikal tradition, så er det kun partiet, som går ind for en 18-års aldersgrænse i Radikale. Hidtil har folketingsgruppen forbeholdt sig retten til at mene noget andet end partiet. Så folketingsgruppen har sådan set arbejdet for en anden linje i Radikale, end partiet har. De øvrige små partier i Folketinget er fritstillet i spørgsmålet, mens Socialdemokratiet, Venstre og Dansk Folkeparti arbejder imod indførelse af en aldersgrænse. Da vi så var nået dertil, at vi kunne sige, at vi har befolkningen, vi har alle de relevante organisationer, vi har fagkundskaben, som er blevet bevidst om det her spørgsmål, og som er enige med os. Altså, så burde vi jo have en lov på det punkt. Altså, det skulle være det, der er nødvendigt for, at man får lovgivning. Men sådan var det ikke. Og vi havde ligesom løbet panden mod en mur i forhold til alle de forskellige politiske kanaler, som vi kunne prøve at forfølge i forhold til at få politikerne til at imødekomme befolkningens ønske på det her område og de lægefaglige anbefalinger, der er. Så derfor så kom vi til et punkt, hvor vi sagde, at vi har udtømt alle andre politiske muligheder i spørgsmålet om indførelse af en aldersgrænse. Og så var det jo så heldigt, at borgerforslag blev indført. Og det var ikke kun helt heldigt, det var også fordi, der er nogen, der har arbejdet på det længe, i mange andre sammenhænge, blandt andet også som en mulig plan ABCQ, for også hvis nu alt andet skulle fejle. Så da borgerforslagsmuligheden blev åbnet, så sprang vi til og sagde, sådan et fremsætter vi. Og så gik vi i gang. Og for det første så er det altså, det er ikke helt let at skrive et borgerforslag. Fordi man skal ikke bare forholde sig til juraen. Man skal forholde sig til et krydsfelt mellem jura og politik og sociale medier. Fordi ellers, altså enten det, eller så skal man have vanvittigt mange penge til at promovere sådan et borgerforslag. Så det skal sådan, det skal kommunikere på en måde, som er relevant i de tre af de tre kanaler, i de tre fora. Det skal sådan mødes, så det må ikke være en helt tung juridisk tekst, det må ikke være en meget indforstået politisk tekst, og det må ikke være en meget, meget plat social medie, kanal, man kører ud over, eller måde at kommunikere på, fordi så giver det ikke mening for i politisk forstand bagefter. Og det tror jeg, vi opnåede. Vi fik forfattet en tekst, der kunne lidt af det hele, og en måde at promovere den tekst på, som kunne lidt af det hele. Og støtte selvfølgelig ind i en hel masse udfordringer undervejs, men det endte med at gå meget godt. Og det er sådan, at der er opstartet i omegnen af 3.500 borgerforslag på nuværende tidspunkt. Ud af dem er cirka de 350 give or take, blevet offentliggjort, fordi man skal igennem en proces i Folketinget, hvor det skal godkendes, om det er grundlovsstridigt, eller om det er sobert. Og hvis det ikke er det, så bliver det ikke offentliggjort. Og der kan også være forskellige andre grunde til, at folk selv forlader det undervejs i processen. Måske at det var sværere, end de lige gik og regnede med. Men i hvert fald så er der offentliggjort cirka 350. Og ud af dem er de 6 kommet så langt, at de har opnået de relevante 50.000 stemmer, som man skal rejse. Så bare det overhovedet at rejse de 50.000 stemmer, hvilket ikke er helt let, skulle jeg helst sige. Der blev
Der blev krydset meget fingre og krummet meget tær undervejs, selvom vi bilder os ind, vi ikke er overtroiske hos os. Det er vi så måske nok en lille smule alligevel, når det drejer sig om overtro. Når det drejer sig om borgerforslag. Men det lykkedes at samle de der 50.000 stemmer, som kun de her 6 borgerforslag så har rejst. De 4 af de 6 borgerforslag blev afvist med det samme. De gennemgik stort set ikke ret meget behandling i Folketinget. Af forskellige årsager lykkedes det ikke at få dem gennemført. Det ene borgerforslag, som var vores, var en længere behandling igennem, men blev ikke færdigbehandlet. Det kan jeg lige komme tilbage til. Og så det sidste forslag, det nåede de 50.000 stemmer så kort tid før valget, at det aldrig nåede at blive fremsat. Så derfor så kan man sige, at da valget blev udskrevet, så bortfaldt de 2 borgerforslag, der sådan set havde 50.000 stemmer og stadig var levende. De bortfaldt automatisk. Det vidste vi godt, de ville. Altså vi vidste godt, at vores borgerforslag ikke ville nå at blive færdigbehandlet. Vi havde forudset, det ville ske, men altså, for at være ærlig, så var det sgu alligevel en lille smule... Det var lidt tungt, at det ikke lykkedes i den omgang. Selvom vi vidste, det var sådan, det skulle være, og selvom vi selvfølgelig havde en plan B, C til Q. Og for mig helt personligt, så var det sådan, at jeg stod i Finland på talerstolen og fortalte et publikum i Finland om, hvordan det er at lave borgerforslag, og om, at det sekund statsministeren udskrev valget, så ville vores borgerforslag bortfalde. Og da jeg træder ned fra talerstolen, så kommer der en journalist hen, som jeg havde lavet en aftale med, og så siger han, men hvad så det øjeblik, borgerforslaget så falder, fordi valget bliver udskrevet? Hvad vil du så føle i det øjeblik? Sådan helt hypotetisk. Og så sagde jeg, ja, det, vi ved det jo godt, men det kommer til at være en lille smule. Det kommer til at være vemodigt. Og så sagde han, så vil jeg gerne være den første til at fortælle dig, at da du gik på scenen i dag, så gik jeres statsminister også på scenen i Danmark i en impromptu pressekonference og fortalte, at valget er udskrevet. Så lad mig være den, der overbringer dig meddelelsen om, at dit borgerforslag er dødt og begravet. Tak, tror jeg nok. Men vi havde jo en plan B, og den havde vi været i plan Q til det her borgerforslag, og den havde vi været i gang med i lang tid på det tidspunkt. Og det var at gøre Folketinget opmærksom på, at det er sgu ikke fair, at man siger til borgerne, kom med jeres gode idéer, samle 50.000 stemmer, hvilket er rigtig, rigtig svært. Og så, ja, hvis vi udskriver valg, så er det bare ærgerligt, så er det væk. Så derfor så har vi opfordret Folketinget gennem længere tid til automatisk at genfremsætte borgerforslag, som falder på grund af valgudskrivelsen. Det kan de ikke forpligte sig til sådan rent formelt, fordi det er jo kun partier eller folketingsmedlemmer, som måske har sluttet sig sammen i partier, som kan fremsætte beslutningsforslag i Folketinget. Og når et borgerforslag har fået de 50.000 stemmer, så overgår det formelt til en proces, hvor det bliver foreslået til folketingsmedlemmerne, at nogen tager det op og omdanner det til et beslutningsforslag og fremsætter det for Folketinget. Og derfor falder det også som et beslutningsforslag i det øjeblik, der bliver kaldt til valg. Heldigvis så har forligskredsen bag borgerforslagene, blandt andet med SF på banen, lovet, at de vil gerne genfremsætte borgerforslag, der er bortfaldet på grund af valg, automatisk. Så på den måde er der alligevel en mulighed for, at vores borgerforslag ender med at blive færdigbehandlet. Og det er sådan, det formalia omkring borgerforslag. Så kommer vi til religionsfriheden og al den modstand, vi har mødt omkring vores borgerforslag. Fordi, okay, det slog mig lige, hvor mange gange jeg har sagt borgerforslag allerede. Jeg håber ikke nogen, der drikker shots, når jeg siger det, for så bliver det en festlig aften.
Og jeg lover, at jeg kommer til at sige det mange gange nu, så I skal nok overveje at droppe den der shotslej, hvis det er. Men noget af den modstand, vi mødte i forbindelse med fremsættelsen af vores borgerforslag, det var, at det skulle være i strid med religionsfriheden. Er det ikke en krænkelse af især forældrenes religionsfrihed at begrænse adgangen til at omskære raske børn, siger folk. Og der kan man sige, at det er det efter stor sandsynlighed ikke. Og det ved vi, fordi at Folketingets lovkontor ikke tillader gennemførelsen af borgerforslag, som de betragter som værende i strid med religionsfriheden. Så de har faktisk i forbindelse med, at vi indsendte vores borgerforslag, været en længere proces igennem, hvor de har kigget på, om de synes, det skulle være i strid med religionsfriheden. Så gjorde de det lidt specielle, at de offentliggjorde vores borgerforslag med en anmærkning, som gjorde, at når folk kom ind, så troede de, at vores borgerforslag var forhåndsafvist som værende i strid med religionsfriheden. Så mange undlod overhovedet at underskrive det, fordi de tænkte, det kan nok overhovedet ikke genføres. Og selv 2 måneder efter, at de havde afgjort, at det ikke var i strid med religionsfriheden, så bibeholdt de den her anmærkning om, at det måske var i strid med religionsfriheden. Så vi har ikke fået vores 50.000 stemmer fra æren. Vi har knoklet for hver en af dem, for vi har fået dem på trods. I samme periode har Folketingets kirkeudvalg stillet adskillige spørgsmål til Justitsministeriet om, hvorvidt indførelse af aldersgrænse for omskæring må dog ikke skulle være i strid med religionsfriheden. Og det havde Justitsministeriet sådan set forholdt sig til tidligere og kommet frem til, at det er det ikke. Men nu har de så også forholdt sig mere konkret til det i de sidste 1,5 år, 3 gange. Først blev de spurgt om det ikke skulle være i strid med minoriteters adgang til at udøve deres religion. Så blev de spurgt om ikke det skulle være i strid med specifikt det jødiske mindretals adgang til at dyrke deres religion. Fordi det jødiske mindretal er det eneste religiøse mindretal, der omskærer med specifik henvisning til en praksis, der er beskrevet i deres hellige skrifter. Når kristne og muslimer omskærer, så er det en praksis, der henviser til den oprindelige jødiske praksis. Der afgjorde Justitsministeriet også, at det heller ikke en krænkelse af religionsfriheden for den jødiske minoritet, fordi der er forskel på religionsfrihed og ritualfrihed. Vi har alle sammen mulighed for at tro og tænke alt det, vi vil, bare ikke skære det ind i andre menneskers kroppe. Altså, vi må ikke udøve ritualer på bekostning af andre mennesker. Så Justitsministeriet, de afgør jo aldrig noget med håndfasthed. Det er jo domstolene, der afgør det. Men de skrev, at på den ene side og på den anden side, så var det deres bedste overbevisning, at man kan sagtens gennemføre lovgivning vedrørende omskæring, så længe udgangspunktet er barnets adgang til, altså barnets tarv, barnets rettigheder, der er, så længe det er det, der er bærende. Så blev Justitsministeriet spurgt, hvad med den europæiske menneskerettighedskonvention? Kunne det ikke være i strid med den? Og helt specifikt artiklen om religionsfrihed i den europæiske menneskerettighedskonvention. Og der har Justitsministeriet også afgjort, at efter deres bedste overbevisning, så er det ikke i strid med den europæiske menneskerettighedskonvention at indføre en 18-års aldersgrænse. Så efterhånden så har vi ret mange ret solide afgørelser på det her område fra Justitsministeriets side, som selvfølgelig altså kan prøves ved Højesteret og senere potentielt ved den europæiske menneskerettighedsdomstol. Med det interessante lille twist, at menneskerettighedsdomstolen meget sjældent tager sager op, som er, altså, hvor der ligger en klar, hvor deres forventning er, at der ligger en klar afgørelse. Altså de tager kun sager op, som der kan være tvivl om. Sager, hvor man må sige, der er sgu ikke meget at være tvivl om her, dem tager domstolen slet ikke op. Så sandsynligheden for, at vores lovgivning, hvis den bliver, når den bliver gennemført, at den så skulle kunne
blive anket til den europæiske menneskerettighedsdomstol, den er altså den er ikke så forfærdelig stor. Simon, hvor er du henne? Der? Ja. Hvor meget tid har I brugt? Jeg skal lige have en fornemmelse her. Du har brugt et kvarter. Okay, det er godt, fordi jeg kan jo snakke om det her mange timer, og det gør jeg også. Men det vil sige, at vi er på et punkt nu, hvor vi mangler faktisk kun politikernes mod, fordi det er altså ret solidt afgjort, at vi er på fuldstændig fast grund, rent lovgivningsmæssigt og i forhold til religionsfrihed. Og vi er på fast grund fagligt i forhold til barnets tag. Og vi er jo i hvert fald på fast grund i forhold til befolkningens overbevisning om, at selvfølgelig må man ikke skære i raske børn. Men det interessante er så, at blandt omskærende minoriteter er opfattelsen af religionsfrihed ofte en helt anden. Altså når vi taler med folk om, skal der være en aldersgrænse for omskæring, så for dem, som indvender, jamen hvad med religionsfriheden, så viser det sig, at hvis man taler med dem om, at der er ikke noget problem med religionsfriheden, tværtimod, så forsvarer vi jo faktisk barnets ret til selv at bestemme, om der er et religiøst mærke, der skal skæres ind i deres kønsorganer eller ej. Så viser det sig, at folks opfattelse af religionsfrihed, den matcher ikke, hvad religionsfrihed er rent juridisk. Og det synes jeg er spændende skisma. Fordi folk opfatter religionsfrihed som et altså det er en følelse, det er et behov, som de personligt føler, og som de giver videre til deres børn og børnebørn, og som bliver perpetueret i deres kreds. Så det er sådan set ikke ret væsentligt for folk, hvad religionsfriheden konkret er i grundloven eller i menneskerettighedskonventionerne. Eller at FN's børnekonvention for eksempel siger, at der hvor der måtte være konflikt mellem forældres overbevisninger og børnenes rettigheder, der er det børnenes ret som den svage part, der skal veje tungest. Det føles ikke rigtigt for dem, som bruger religionsfriheden som argument. Og der kommer vi så lidt til kort i Intakt Danmark, fordi vi har ikke fundet ud af, synes jeg endnu, hvordan taler vi til forældrene på en måde, så vi... Og nu står jeg og piller ved mikrofonen, tror jeg, hører i min øresnegl. Godt. Hvordan taler vi til forældrene på en måde, så de får forenet deres opfattelse af følelsen religion, følelsen af ret til at videregive deres overbevisninger til deres børn, med det helt konkrete, hardcore juridiske koncept, som religionsfrihed er. Det er den ene ting. Den anden ting i forhold til religionsfriheden er, at man skal huske, at mange af de forældre, der udøver omskæring som ritual, kommer fra dele af verden, hvor religionsfrihed som koncept, selvom landene har tiltrådt for eksempel FN's børnekonvention, så har de ofte taget forbehold i forhold til religionsfrihed. Så der er for eksempel en række mellemøstlige lande, som anerkender konceptet religionsfrihed, men tolker det sådan i henhold til fodnoterne i konventionerne, at det er retten til at blive opdraget i den religion, som man er født i, uanset om man er en minoritet eller ej. Så de opfatter ikke religionsfriheden som retten til at træde ud af en religion, eller som retten til at udøve sin religion på en anden måde, eller altså for eksempel kunne det være at selv at tilvælge, om man vil omskæres, eller fravælge, om man vil omskæres, når man bliver voksen. Det er simpelthen, der er en række lande, der ikke anerkender den ret. Og det vil jo så også sige, at for nogle af de mennesker, som omskærer i Danmark, når vi alle sammen taler om religionsfrihed og snakker om, jamen her i landet har man jo selvfølgelig religionsfrihed, så er det slet ikke det samme, vi snakker om. Så vi er kommet så langt, at vi har opdaget, at vi skal starte med i en samtale at finde ud af, hvad tænker du egentlig, når du siger religionsfrihed? Hvad er din
forestilling, fordi ellers så står vi og taler om to helt forskellige emner, og kan ikke blive enige alene af den grund, at vi slet ikke har den samme terminologi eller den samme definition af begrebet religionsfrihed. Der er rigtig lang vej, tror jeg, før vi får knækket den nød og virkelig forstår, hvordan vi skal gå over den bro, over på den anden side af floden og tage folk i hånden og følges ad et eller andet sted på midten og snakke sammen om, hvordan taler vi om religion og ritualer og udøvelse af religion og om religionsfrihed. Men vi er i hvert fald nået så langt, at vi er meget klogere nu, end vi var for 6 år siden. Og vi kan se, at befolkningen som helhed på de år, vi kan simpelthen måle på, hvad svarer befolkningen i kommentarspor og så videre, når vi snakker om omskæring. Og vi kan se, at befolkningen er blevet klogere på, hvad er religionsfrihed, hvad er ritualfrihed, hvad indebærer en omskæring, hvad er konsekvenserne, og hvordan kan man influere den demokratiske proces. Men vi ser også en stor frustration. Altså vi ser en befolkning, der er bevidst om, at der er over 80% af befolkningen, der gerne vil have en aldersgrænse for omskæring. Vi ser en befolkning, der er bevidst om børns rettigheder, som er bevidst om, at lægevidenskaben ikke understøtter omskæring. Og hvor de oplever, at politikerne ikke gør noget. Altså det er simpelthen den frustration, folk sidder tilbage med. Så jeg tror egentlig, at selvom vi jo betragter os som en meget håbefuld og proaktiv og demokratisk orienteret organisation, så tror jeg også, at vi sommetider, uden at være klar over det og uden at have intention om det, får skubbet lidt til en politikerlede. Fordi at lige præcis vores område er så betændt, at rigtig mange enten er håndsky, eller simpelthen, de vil ikke røre det her spørgsmål, og hvis de rører det, så er der mange politikere, som bevidst eller ubevidst viderebringer myter i omskæringsdebatten. Den nød har vi ikke knækket, og alle idéer til, hvordan man gør det, er smadret velkomne. Og så tænker jeg egentlig, at jeg vil lægge op til, at I kommer med en masse spørgsmål. Men først og fremmest, altså det håbefulde budskab, at vores borgerforslag lever. Det bliver, om alt går vel, hvis partierne gør, som de har lovet, genfremsat i Folketinget til oktober. Det bliver formentlig førstebehandlet for anden gang i løbet af november, og går så i udvalgsbehandling i sundhedsudvalget derefter. Så det er status for i dag. Okay. Ja. Må jeg spørge noget omkring sådan rent talmæssigt, hvor mange drengebørn i Danmark regner man med at omskåret hver år? Jeg gentager lige dit spørgsmål, om ikke andet så for kameraet. Hvor mange drengebørn i Danmark bliver omskåret hvert år? Her gør jeg det, at jeg fokuserer på de omskæringer, som ikke har nogen medicinsk årsag. For ellers så bliver det en lang snak om, hvem bliver udsat for forhudsbevarende kirurgi, og hvornår er der medicinsk årsag og sådan noget. Sundhedsstyrelsens notat fra 2013 om omskæringen estimerede, at der blev omskåret mellem 1.000 og 2.000 drenge om året. Vi har spurgt dem flere gange, både mundtligt og skriftligt, og også spurgt ministeren, hvad bygger de det estimat på? Det har de glemt. Det er jo ikke så heldigt, kan man sige. Men hvis vi nu antager det rigtigt, og så laver en befolkningsfremskrivning baseret på, hvordan så befolkningssammensætningen ud dengang, hvordan ser den ud i dag? Så må vi sige, at så bliver der formentlig omskåret 3.500 drenge om året i dag. Fordi de tal, som det nærmeste vi kan komme til, at de måske har bygget deres estimat på dengang, det er tal fra 2007. Så vores gæt vil være et absolut minimum 2.500 drenge, og måske langt, langt, langt flere.
Derfor fik vi også indført for nogle år siden, at der skulle laves en database, som registrerer omskæringer, når de bliver lavet, og som alle, der udfører omskæringer, er tvunget til at registrere sig i. Og hvem som helst her kan udføre en omskæring, det må I gerne. Jeg har faktisk et kit med, så enhver kan gøre det, hvis nogen skulle have lyst. Der skal bare være en læge i lokalet, der tager ansvar. Det er ikke en læge, der skal gøre det, men der skal være en læge, der tager ansvar og journalfører det og melder det ind til det her register. Men der er det kun lige knap 800 omskæringer, der blev registreret sidste år. Så vores bedste gæt er, at 70, måske så meget som 80% af omskæringer udføres enten illegalt herhjemme eller i udlandet. Men under alle omstændigheder, så er det altså 3, 5, måske 10 drenge om dagen, der bliver omskåret herhjemme af rituelle årsager. Jeg synes, jeg så et spørgsmål mere herovre. Ja. Jeg kommer lige op, fordi jeg har både en kommentar og et spørgsmål. Kommentaren er så den der hårde nød, som du ikke mener, I har knækket omkring religionsfrihed. Jeg synes sådan set, den nød er meget nem at knække, sådan som jeg forstår problematikken. Jeg kan varmt anbefale, at man læser Mosesbøgerne fra det gamle testamente. Fordi det er jo over for Moses, at Herren fremsætter kravet om omskæring. Abraham. Ja, først til Abraham, ja, men derefter til Moses. Og når han nu er i gang med Moses, så fremsætter han jo de mest besynderlige krav i samme åndedrag. Hvis en kone boller ved siden af, så skal hun stenes. Hvis en tyv stjæler et eller andet, skal hånden skæres af. Man kan også slippe, jeg husker ikke lige, hvad det er for, med at få en finger skåret af. Jeg synes, det er fuldstændig mærkeligt, at alle disse krav om legemsbeskadigelse er omskæringskrav det eneste, der har overlevet. Hvordan kan det være? Hvis min far skærer spidsen af min lillefinger af, vil han da komme i fængsel? Hvorfor kommer han ikke i fængsel, hvis han skærer spidsen af min tissemand af? Der er noget der, som er så mærkeligt. Nå, og nu kommer så det allermærkeligste, og det er sådan set et spørgsmål til dig. Fordi sådan som jeg læser den danske straffelovgivning, der er legemsbeskadigelse ulovligt. Også selvom man dækker sig ind med en religiøs begrundelse for denne legemsbeskadigelse. Hvorfor behøver vi overhovedet en lovgivning for at forbyde omskæring? Omskæring er jo i den grad en legemsbeskadigelse. Hvorfor falder det ikke ind under almindelig lovgivning? Det var bare det. Det er nemlig det er et knaldgodt spørgsmål. Og det er kernen i det, vi arbejder på. Så jeg tager lige lovgivningen først og vender lige tilbage til det med reglerne i de gamle Mosebøger. Det er sådan i Danmark, at lovgivning, som ikke bliver eksekveret på, ageret på i tilstrækkelig lang tid, bortfalder. Der opstår det, der hedder retssædvane om, at den lovgivning ikke skal forfølges. Og i og med, at man aldrig har retsforfulgt legemsbeskadigelse i form af omskæring, så er anklagemyndigheden, altså når der har været forsøgt sager, hvor man, der for eksempel er der nogen, der har anmeldt religiøse ledere, som har omskåret. Og når de sager har været forsøgt anmeldt til politiet, så rejser anklagemyndigheden ikke en sag mod den pågældende med henvisning til, at der er retssædvane på området. Så det er simpelthen sådan en elastisk bortfaldelsespassus, kan man sige. Og retssædvane er så elastisk, at der ikke er nogen regler for, hvornår noget er retssædvane. Det er bare noget, anklagemyndigheden vurderer. Så derfor bliver vi nødt til at forfølge
at der skal skrides ind. Og derfor har vi også i vores borgerforslag, der har vi udformet forskellige mulige måder, som Folketinget kunne gribe lovgivning an på. Vi har ikke foreslået en færdig formulering til lovgivningen, og det er der flere årsager til. Den ene er, at hvis man laver en færdig håndfast formulering, så er det alt for let for politikerne at sige nej, vi bliver nødt til at afvise det her, fordi der skulle have stået mænd i stedet for over, eller hvad ved jeg. Så kan de lade det hele falde væk. Så det har vi ikke gjort. Vi har bare sagt, I skal tage stilling til, at børn under 18 år, der ikke fejler noget, ikke skal skæres i. Og så har vi foreslået, at man kunne for eksempel gøre det ved at beskytte børnene på samme måde, som man har gjort det i den grove voldsparagraf. Man kunne også gøre det i forældreansvarsloven, man kunne gøre det i sundhedsloven. Der er adskillige forskellige muligheder. Og så vil vi gerne have, at den bliver kønsneutral, og i store træk tager udgangspunkt i den lovgivning, der allerede er i forhold til biomskæring, hvor det også er forbudt, hvis indgrebet bliver udført i udlandet på et barn, der er bosiddende i Danmark. Og så tilbage til mosebøgerne. Fordi noget af det, jeg også har bemærket der, det er, at det er ret interessant, at dem, der henviser til omskæringspakten, de altid kun henviser til første halvdel af omskæringspakten, hvor der står, at Gud pålægger Abraham at omskære sig selv og sine sønner og sønners sønner, og så stopper de der, fordi så er de det udvalgte folk. Så glemmer de lige den der anden halvdel, hvor der står, at han skal også omskære sine tralle og sine tralles sønner osv., og alle de andre mænd, han ejer. Det matcher åbenbart ikke lige helt pakten med Gud, som den ser ud i dag. Og så glemmer de tredje del. Okay, hvis den anden var en anden halvdel, så ved jeg ikke, hvad den tredje del er, men så lad os droppe det der med halvdel. Men så glemmer de den tredje del, som er, at dem, der ikke bliver omskåret, skal enten udryddes eller udvises fra deres folk. Det kommer lidt an på, hvordan man oversætter oldhebraisk. Så konsekvensen af ikke at blive omskåret er altså en fremmedgørelse eller måske en dødsdom i forhold til sit folk. Den del af omskæringspakten snakker man ikke om mere. Så jeg synes godt, vi allerede nu kan slå fast, at omskæringsritualet kan ændre sig over tid, fordi vi forhåbentlig ikke forholder os til de dele af pakten. Selve omskæringsritualet, måden omskæringen udføres på, har også ændret sig over tid, også bare igennem de sidste 100 år i Danmark. Fordi den oprindelige beskrivelse af, hvordan en omskæring skal foregå, indebærer, at man starter med at skære forhuden af, og så skrælle den resterende hud på penis af ned til roden af penis. Første del hedder Brit Mela, anden del hedder Peria, og den sidste del, som så indebærer, at man tager hedvin i munden og tager munden ned over penis og squisher det rundt, den bruger man altså ikke mere. Det var en måde at desinficere såret på. Det man gør i dag, det er, at man tager hedvin i sådan en slags vakuumsugerør i stedet for, så det ikke foregår med mund-til-mund kontakt eller mund-til-penis kontakt. I Danmark vil jeg mærke, fordi der er faktisk jævnligt i USA, hvor man har store menigheder, der stadig udfører med TTPP, og i Israel, hvor man har det, der er faktisk stadig jævnligt både dødsfald og meningitis tilfælde på grund af virus overført ved metitza-BP. Simon, du havde et spørgsmål. Ja, men det var jeg vil gerne det her med, hvordan man kunne altså videreføre det her ritual, så det har en religiøs værdi, uden at man bryder, uden at der sker lægemsbeskadelse. Der er noget, der simpelthen kunne præge med det lille nubbel, det vil jeg også sige var forkert. Ja, det er bare for at sige, altså det er som en dåb, der skal man jo dykkes ned under vand og så op igen. Men med et barn i dag i en folkekirke, så strætter man lidt vand på hovedet af babyen. Altså man gør det lidt, altså symbolisk. Er der nogle retninger, er der bevægelser, der støtter det inden for det community, der hedder omskæring?
Så jeg opsummerer lige, hvad du spurgte om. Det, du spurgte til, det var, findes der ikke et symbolsk alternativ til omskæring, og er der nogen menighed rundt omkring i verden, der dyrker det? Er det korrekt? Ja. Okay. Ja, det er der. Der er en række forskellige jødiske menigheder rundt omkring i verden, der har opfundet forskellige alternativer til Brit Mila, altså omskæring ved kniv eller pagt ved kniv. De hedder blandt andet Brit Shalom. Nogle af de her alternative former, de indebærer et prik i forhuden. Det støtter vi ikke, fordi vores overbevisning er, at hvis man skal tage blæen af et barn for at udføre et ritual, så bør der være advarselslamper, der lyser, og så bør man stoppe der. Så man kan sige, at man skal lægge skalpellen træde væk fra barnet, eller lade blæen eller underbukserne blive på. Der findes også ritualer, hvor man velkommer barnet, uanset køn, ind i menigheden. Og for eksempel smører deres fødder ind i olivenolie, eller smører skulderen ind i olivenolie. Nogle bruger også at skære et granatæble over, fordi den røde farve fra saften så bliver betragtet som et alternativ til blodritualet, fordi omskæring er et ritual, hvor meningen er, at der skal være en blødning som tegn på pagten til Gud. Og jeg har faktisk talt med en af de herrer, der har opfundet det ritual. Han hedder Dr. Mark Rees. Han er amerikansk jøde og læge. Han er selv omskåret. Og jeg fortæller ikke noget, som han ikke selv har fortalt offentligt, fordi så vil jeg ikke gøre det. Men han er selv omskåret. Han har også selv omskåret sine sønner. Han har medvirket til en lang række omskæringer og stået for dem. Han er også dybt involveret i sin religiøse menighed. Da det så kom til hans børnebørn, så begyndte han at stille spørgsmålstegn ved, om han gjorde det rigtigt. Han begyndte at stille spørgsmålstegn ved, om det egentlig var forenligt, både med hans lægegerning og hans religion, at skære i et rask menneske, der ikke havde samtykket. Og det var det ikke for ham. Så derfor så endte han med, ikke alene, men der er flere andre, der har gjort det her samtidig, men de endte med at grundlægge et ritual, der hedder Brit Shalom, altså en velkomstpagt, en fredelig pagt. Dr. Rees, han grundlagde så et netværk for Brit Shalom udøvere i hele verden, som hedder Celebrating Brit Shalom, eller Celebrants of Brit Shalom. Og han blev også medstifter af en organisation, som hedder Doctors Opposing Circumcision, som er en international organisation, et netværk for læger, der med udgangspunkt i deres faglighed indsamler information om omskæring og formidler information i forhold til komplikationer og prøver at forebygge omskæring af børn verden over. Og han har så sammen med, altså han har videregivet sin viden til to dejlige kvinder i USA, som hedder Lisa Braver Moss og Rebecca Ward, som begge er troende jøder i henholdsvis en konservativ og en ortodoks menighed, og de har så skrevet en fin bog, som vi har foræret alle folketingsmedlemmer i den sidste folketingsperiode, men det kan godt være, at vi har et par stykker tilbage, så der også er nogle af de nuværende, der kan få. Men den handler nemlig om, hvordan kan man på en kønsneutral måde velkomme børn ind i menigheden, uden at skære i dem. Fordi problemet har også været i jødedommen, at piger ikke blev velkomne i menigheden med en fest. Så det har også været noget, der man har opponeret imod i de her kredse. Så jeg tror, der var et spørgsmål herovre, som jeg overså. Det var der måske. Her, var det dig? Havde du et spørgsmål? Jamen, ja. Jeg tænkte bare på, at når man taler med amerikanere, så siger de ofte, at jamen, det gør man jo sådan noget, fordi der er så mange af dem, der er blevet omskåret. Og mange gange så siger de, at det er ikke religiøse årsager, det er en følelsesmæssige årsager, eller helbredsmæssige årsager. Det stod jeg så også på nogle gange, når man taler med danskere, fordi det har de hørt amerikanerne sige. Hvad siger du til det? Så, amerikanere omskærer jo også, og deres begrundelse er, siger du, at de har ikke, det har ikke noget med religion at gøre, det er bare
renere og pænere, og man bliver mere viril af det. Det er noget af det, man hører. Virkeligheden er, at de tager fejl. De ved simpelthen ikke nok om deres egen kultur. Omskæring eksisterede i store træk ikke i USA frem til 1880'erne. Så var der nogle meget kristne læger, som besluttede sig for, at sådan noget med lyst, og det er nok sådan, man bliver syg. Man får både epilepsi og tarmsløn, og bliver blind og døv, og jeg ved ikke hvad, hvis man onanerer. Hvad gør vi ved det? Vi skærer der bare noget af, fordi så er de færdige med det pjat. Og det var blandt andet John Harvey Kellogg, ham med cornflakesene. Han var leder af The Battle Creek Sanatorium i Utah, og det var, de havde adskillige ting. Dels havde de de her religiøse overbevisninger og et meget velanset sanatorie, som mange skelede til og opsøgte. Dels lå de lige på et knudepunkt i jernbanenetværket, og så havde de en trykpresse, hvilket der ikke var ret mange andre, der havde. Så derfor så blev deres vejledning om, hvordan man omskærer drenge, under udøvelse af størst mulig smerte, det står i vejledningen, den blev udgivet over hele verden, i både USA, England, Canada, den nåede også frem til Danmark, den har været i Tyskland og Australien osv., og især den engelsktalende del af verden tog den til sig. Og så begyndte man så senere hen at koble forskellige forklaringer på. Det er renere, det er pænere, det forbygger livmoderhalskræft, det forbygger herpes. Og så da vi nåede frem til 1980'erne, og folk begyndte at dø som fluer af HIV/AIDS, så sagde man, det forbygger HIV og AIDS. Og der toppede omskæringstraditionen i USA. Så i slutningen af 1980'erne, der var det over 95% af alle raske drenge, der blev omskåret inden for de første måneder efter fødslen. Og derfor er vi i en situation nu, hvor alle voksne amerikanske mænd har den overbevisning, at omskæring er en god ting, fordi min pik fejler ikke noget. Men børnene bliver ikke længere omskåret. Så vi er faktisk nået dertil, hvor det nu kun er ca. 50% af alle nyfødte drenge, der bliver omskåret. Fordi i USA har det traditionelt været nyfødte drenge, man har omskåret. Og det er der flere årsager til. Dels har det noget at gøre med, at latinobefolkningen omskærer ikke og har ikke gjort det traditionelt, så de har ikke købt den tradition. Og den er der flere og flere af, så den befolkningsforandring, der sker, gør, at der ikke er så mange, der omskærer. Men en anden årsag er, at forsikringsselskaberne fandt ud af, at det er stjernedyrt. Altså, når man laver de her omskæringer, så skal man som forsikringsselskab betale rigtig, rigtig, rigtig mange penge i genopretninger af alle de skader, der sker. Så forsikringsselskaberne stoppede med at inkludere omskæringer i de sundhedsforsikringer, som de tilbød folk i forbindelse med graviditet og fødsel. Så det handler om penge. Simpelthen. Og så er der lige et lille notabene i forhold til de der festlige fædre nede i Utah, som indførte omskæring, for de anbefalede også omskæring af piger og kvinder. Så det foregik faktisk også lystigt i USA i kristne kredse frem til 1990'erne, hvor det blev forbudt. Men i starten der gjorde man det ikke ved omskæring. I starten der gjorde man det ved at karbolpensle klitoris med, altså med pensle klitoris med syre, så den blev ætset væk. Det blev aldrig lige så udbredt. Altså det er ikke 95% af alle voksne amerikanske kvinder, der har været udsat for det eller noget der minder om det. Men det blev faktisk anbefalet i den amerikanske psykiatri helt frem til 90'erne. Og den yngste person, jeg har talt med, altså hvide, amerikanske, midtvestlige kvinde, som jeg har talt med, der blev omskåret i USA, hun blev omskåret i 92. Så det er altså det er en tradition, der har foregået langt frem. Og så sent som 2007, omskæring af piger og kvinder blev forbudt i 96 i USA, hvis jeg husker ret. Og så sent som i 2007 anbefalede den amerikanske børnelægeforening, som er dem, der promoverer omskæring af drenge og mænd,
de anbefalede, at man da godt kunne genindføre omskæring af piger og kvinder, fordi herregud, hvis man bare lavede et indgreb, der var mindre end det, som drengene går ud for, eller blev udsat for, så var det vel fint. Hvis det er okay at gøre det ved drenge, så er det vel også okay at gøre det ved piger, når bare det er under ordentlige forhold. Men den holdt kun et halvt års tid, den politik, så trak de den tilbage igen. Så vores udgangspunkt er, at vi er fuldstændig iskoldt ligeglade med, om det er drenge, eller om det er piger, eller om det er interkønnede børn. Vi er helt ligeglade med, hvad der foregår i underbukserne på dem. Hvis de ikke fejler noget, så skal man ikke give dem. Tak til dig, Lena Nyhus. Du kan snakke rigtig længe om det her. Og det... Jeg ved godt, der er flere spørgsmål. Der er også noget, der hedder tid og sådan noget, ikke? Vi bliver her jo og snakker. Nu er der en pause, og måske bliver vi også og snakker bagefter. Så der kan man jo fange Lena og stille et spørgsmål, hvis man har det. Nu er der pause. Jeg havde en god nyhed, jeg skulle fortælle jer. Ja. Og jeg vil gerne lige først slå et slag for det her med, at... donere til Ateistisk Selskab. Vi er blevet godkendt som en almennyttig forening, fordi det lykkedes os i indeværende år at få 100 donationer af 200 kroner. Er vi fint med det? Tusind tak. Og det er vigtigt, at vi fortsætter med det. Og i aften, der har vi vores... fine mand, Elo, stående herovre bagved, som jeg har lavet mig fortælle, simpelthen donerer 200 kroner til folk, der vil donere 200 kroner, hvis det er, man ikke har dem selv. Fordi ja, det er, en ting er selvfølgelig pengene, men det vigtige er, at vi er en almennyttig forening. Og det kommer så altså frem til den gode nyhed. Der er sket det, at en af vores medlemmer, et... anonymt medlem, altså vi har ikke kendt ham, før end at vi fik en meddelelse om, at han var afgået ved døden. Han har så testamenteret sin formue til Ateistisk Selskab. Der er nogle arvinger, og der er noget skat og så videre, der skal have en lille smule penge. Men den eneste arving, det er faktisk Ateistisk Selskab, og Nana og jeg har været... Hvor sidder Nana hen? Det er også lige meget. Hun er afsted. Vi har været til møde med advokaten og sådan noget, og der er noget med noget ejendom, der skal sælges. Det skal jeg til at stå for her det næste halve års tid. Så kan jeg flytte ind der. Der står et gammelt sommerhus på, der vist nok skal rives ned, og så er der nogle aktier, og der er nogle penge og så videre. Lang historie kort. Så står AS til at arve et beløb, der måske løber op i noget omkring 7 millioner kroner. Og vi takker selvfølgelig Otto Iverkilde for hans flotte donation, det siger sig selv. Det kommer til at ændre fundamentalt på, hvad Ateistisk Selskab overhovedet er for en forening og for en organisation. Og vi skal have noget seriøs rådgivning i, hvordan vi skal takle det her. En ting er, at vi skal ikke sidde og handle med værdipapirer. Det har vi ikke forstand på, og det er vi også ligeglade med. Men vi skal selvfølgelig gøre det her på den mest fornuftige måde. Det skal være sådan om 30 år, apropos det lange seje træk, der er Ateistisk Selskab stadigvæk en velkonsolideret økonomisk organisation. Tilbage til donationerne. Det viser jo, at det er vigtigt, at vi får dem, fordi der slap vi lige for en skat bare på op mod 80%, eller hvor meget det nu er. Så selvom at vi om nogle måneder, nu er jeg en forsigtig mand, men om et halvt år, når det hele er rundet af med skifteretten og arvinger og salg og så videre, at vi har mange penge, så har vi stadigvæk brug for de der donationer for at have den her status som almennyttig forening. Så det håber jeg er et budskab, der trænger igennem. Er det også festen? Skattefrit? Hvad for noget? Er det ikke også skattefrit? Jo, det er jo netop det, når vi er en almennyttig organisation, så betyder det, at når du donerer, du må også gerne give mere end 200 kroner, 500 kroner, eller 1000, så kan du trække den fra i skat.
Og det er jo det er jo en stor fordel, vi har i den danske lovgivning. Og nu er Elo på vej op for at sige noget, tror jeg. Jeg synes, det er helt rigtigt. For det første, så var en af grundene til, at jeg gik meget voldsomt i det her, det er, at vi har de der Scientology. Og så siger jeg, hold kæft, hvis de kan være religiøse, og for alt godt gjort, ikke kan betale skat for ingenting, så skal vi fandme også i gang. Det er vi kommet. Jeg kan så sige, at jeg donerer max hvert år, hvad man kan trække fra i skat. Så, men... Og hvad er det, du... Det er 16.100 i år. Okay. Men jeg vil godt betale for alle, der har lyst. De kommer bare hen til mig, sender 200 kroner til disse foreningens telefonnummer, kommer hen hos mig og får de samme penge retur. Okay? Så det skal ikke være bedre hen dog. Tak til dig, Elo. Det er skide godt. Ja, og... Og med de ord, så er der pause. Det vil vi selvfølgelig gerne fejre med jer, så ikke fordi, at det skal gå til tant og fæs, så har vi altså investeret et lille glas bobler ude i baren. Så I er velkomne til at gå ud og tage et glas bobler og dele den er glæde med os, og sende en kærlig tanke til Otto Iverkilde, som er blevet delt af grundstofferne igen. Eller, det har han jo været hele tiden, men altså. Så. Yes. Pause.